Hej og velkommen til et nyt afsnit af Ministeriet Spiller, hvor at jeg endnu en gang vil spille noget Goat Simulator. I var rigtig glade for den sidste video, jeg lavede, så jeg tænkte, den her gang, så vil jeg vise jer lidt flere ting, fordi jeg vil vise jer de forskellige unlocks, eller de fleste af dem, nogle af dem er lidt kedelige, men jeg vil vise jer nogle af de bedre, såsom lidt mere giraf. Ja. Og så er der faktisk også et andet dyr, som man kan låse op for. En såkaldt Feather Goat. Og det kan I jo så se om lidt, wow. Men først så vil vi tage noget giraf, så efter så vil jeg spille noget, lad os bare sige, at det bliver noget med et pindsvin, som nogen måske kender. Et blåt pindsvin, som der er noget reference til. Wow, det her det bliver. Okay. og så ragdoller vi. Jeg kan huske, jeg så der var en af jer, der skrev, at det her det var en, at det, at der var den her, oh my god, på scenens ansigt. Vi sagde slow motion. Der var nogen af jer, der sagde, eller en af jer, der sagde, at det her det havde været en god anledning til at lave en Marius reference. Og det sad jeg faktisk, oh. Som nu. og jeg sad faktisk under videoen og tænkte, om det ville være upassende at lave. Men ved I hvad, jeg havde ret, det var ikke upassende at lave sådan en joke. Så det var godt, jeg lige fik den. Det kan være, jeg kalder afsnittet Marius på eventyr eller sådan noget. Det finder vi lige ud af. Så det kan bare kollapse noget over dem her. Nå. Men wow. Oh. Oh god. Det her er så den anden unlock, jeg snakkede om, som er en Sonic-reference, den hedder Blue Streak. Og ja, det ligner ikke Sonic, men jeg kan gøre sådan her, ligesom sidst, da jeg kunne spawne gedder og sådan noget. Så hvis jeg klikker på R, så gør jeg sådan her, og så kan jeg skyde ind i ting og hænge fast med hovedet. Det var ikke lige det, der var min pointe. Men det er mere pointen, at han kan sådan holde sig sammen, og så skyde afsted. Og det kan man få nogle ret sjove ting ud af. Det her det er nok en af de mest sådan i princippet simple unlocks der er. Men den har bare wow. Den har bare et godt kick i forhold til den her. Oh god. Hvor det bare ind i en væg. Slet. Oh god, den sidder fast. Der er faktisk en del steder, jeg ikke fik jeg vist sidste gang. Og mytærskeren er et af de steder. Så lad os bare køre direkte ind. Slash. Det er bare sjovt at ragdoll ned i. Wow! Og snap. Det her, det er så det sidste dyr, jeg har låst op for, som hedder Feather Goat, som bare er en strus, sådan set. Der er ikke noget sådan specielt ved det. Den flyver lidt bedre, så vidt jeg kan mærke. Slas. Jeg kan stadig sige som en ged. Den flyver faktisk meget bedre, den her. Men udover det, så synes jeg ikke, at den er specielt fantastisk. Jeg foretrækker helt sikkert giraffen. Eller selvfølgelig standardgeden, må jeg nok til at stå. Det er nok den, jeg foretrækker mest. Men den har da sin egen underholdningsværdi alligevel. Chicken, eller strus. Oh god. Den kruller helt sammen. Nu kører den slow motion lige nu, for at se, hvordan det går. Wow, det var bare et rod af lemmer, det der. Lad os se, om den her bil bare fejrer benene væk under den. Det er et af de bedste steder, hvis I vil stå og stå og blive ramt af noget. Så lige ved indgangen her. Den der bil kommer ud virkelig høj fart. Så det er altid et godt sted bare at blive smadret. Som der.
Åh oh, gud, seriøst, jeg kan ikke forklare, hvorfor jeg kan blive ved med at spille det her spil. Men god damn, det er sjovt. Altså, det minder om andre sådan lidt underlige spil. Nu kan jeg ikke lige komme på noget. Men andre sådan nogle mærkelige spil, man bare kan lege rundt i. Der det her, det er virkelig, virkelig godt. Det jeg kan også slikke på ting. Jeg glemte at vise sidst, at man kan også slikke på biler og sådan noget. Lad os prøve at lægge den bil her. Og så... Åh, oh, okay. Og så gør sådan her. men man kan så se samle alt op. Og igen. Og vi er tilbage med den normale ged. Jeg vil bare lige vise jer, at tungen kan hænge fast i alt. Og slæbe alt. Wow. Ham her. Sådan der. Så man kan faktisk slæbe en hel masse mærkelige ting med sig på sin vej. Wow. Og se, så har vi så en bil med os. Hvilket ikke gjorde det meget bedre. Så har jeg også lige en anden ting at vise jer. Nu går vi lige ind og henter den her gedemaske. Som vi fik sidst. Kan vi ikke gøre noget med dem her? Det havde jeg faktisk ikke prøvet at gå amok herinde før. Der er sikkert flere ting herinde, der skulle. Nå, men jeg henter lige gedemasken, og så har jeg nemlig noget sjovt at vise. Oh. Sådan der, nu har vi gedemasken fra sidst, som hvor man jo så kan spawne geder fra luften. Om bagved der, hvor de har et selskab, der finder man det her sted. Og da jeg fandt det, tænkte jeg, wow, det ser virkelig, virkelig mærkeligt ud. Og så står der stod nede i hjørnet, Gatherer Sacrifices, tænker, okay, det passer til masken. Så hvis jeg spawner, jeg kan ikke huske, hvor mange geder, sidst der trykkede jeg bare løs, faktisk. Sådan der. Så kommer denne her frem, og så får jeg en ny kraft. Boom. Blood for the blood goat. Så nu har jeg... Jesus, det er virkelig, virkelig grotesk spil der. Nu har jeg kaos-evne. Den indebærer en del forskellige ting, men den mest grundlæggende, eller noget af det sjove, det er, at den kan samle folk, eller samle ting i sin bold, som faktisk var det, vi så her. Så hvis jeg gør sådan her, den her, og får ting til at vælte, så kan I se, nu samler det hele sig en klump. Som jeg så kan skyde afsted. Det er meget freaky det her. Men igen, det her det er jo... Jeg tror, prøv at se at høre også lyden. Wow. Jo, det er sådan en anden ting ved det. Det var den her. Når man har den her kraft, så kan man flyve på en absolut... lige nu der har jeg ikke kære slået til, hvis jeg trykker sætter til. Så gør den det der. Flipper fuldstændig ud. Og flyver rundt. Der er ingen kontrol, men det er betydeligt hurtigere end jetpacken. Men det er igen med mindre kontrol. Så jeg kan bare hoppe op og gøre sådan her. Kan jeg ikke? Nå jo, jeg skal hoppe op og ragdoll det rigtigt. Sådan her. Og så... Wow. Det er så hele mappet, vi har her. Hold da kæft, jeg er højt. Og kan jeg lande på... hvis jeg lander på... Kom nu, kom nu. Jeg vil lande på kranen. Åh, oh. ja, dens tunge. Og hvis jeg så slikker på den imens, så er min tunge også med det her mærkelige spil. Prøv at se det her. Kom her, kom i min bold. Gad, okay, hvis jeg selv. Og så kan jeg også. Oh, wow. Min tunge hænger stadig fast på dem. Eller geden. Det her er et meget mystisk spil. Wow, og det var et godt slag, jeg fik der. Uæh. Sådan der. Jeg ved, om jeg kan slippe den her med. Det kunne jeg godt. Chicken. Vi skal have en ny hjørne. Hej, ny hjørne. Sådan er det ikke. Sådan der. Jeg tror, jeg vil crashe en fist med Jørgen. Det kan vi godt se, jeg gjorde. Åh, jeg har sat ild til Jørgen. Wow.
En gang til. Åh, jeg elsker Jørgen, hvis det er. Farvel, Jørgen. Wow. Ja, farvel. Thomas og Sten på eventyr. Jesus Christ. Okay. Hvad skete der med ham? Wow. Hvad er det, der sker? Okay, der var en af jer, der ville have mig til at prøve at hoppe på den der svæveflyver. Jeg ved ikke, om jeg kan, men nu prøver vi. Nej! Åh. Nej! Okay, vi prøver en gang til. Slow motion, kom nu. Nej, så tæt på. Nå, oh, fuck it. Wow. Det var... okay. Nå, jeg helt glemt hullet. Der er også det her mærkelige hul her, det havde jeg helt glemt vise sidst. Hvor jeg ikke ændrer størrelse. Så nu er jeg miniged. Giv mig fed ged. Sådan der. Jeg ser en del mere... butch ged er fat i her. Og det vil lige have slow motion. Here we go. Flop. Oh. Okay, ja, yeah, okay, fair nok. Det var en hurtig må. Jeg havde faktisk ikke prøvet før det der. Jeg ved, hvad sker, hvis jeg bare bliver stående her. Wow. Det var det for den her gang af Goat Simulator. Jeg tror ikke, at det var sidste gang, at vi laver noget med det her. Det kunne også godt være, at jeg tænkte, at vi skulle lave noget, måske flere af os, at sidde og spille det. Men jeg håber, at I fik noget ud af lige at se en lille video, hvor at hvor man fik noget af... hvor I kunne se nogle af de ting, man faktisk skulle låse op for. Og ikke bare de dumme ting. Og så tager vi den her slow motion hele vejen. Så ja, husk at abonnere selvfølgelig, hvis I ikke allerede gør det. Like. Slask. Selvfølgelig kommenter, hvis I vil se noget specielt, vi gør i det her spil. Nu prøvede jeg at komme op på flyet, det gjorde jeg ikke. Men ja, kom ind i min bud med, hvad I ellers vil se for det her spil, hvis der er noget. Og så, så bare hold øje med kanalen, og så ses vi næste gang. Ej, ej. Oh, god. Åh, nej.